At komme på plejehjem er et stort spring for de fleste. Den ældre har som regel igennem hele livet været vant til at kunne klare sig selv, og må derfor se i øjnene, at det ikke er tilfældet mere. Nogle af de ældre er ligefrem angste, imens andre kan føle, at de er til besvær for omverdenen. Desuden anses plejehjem ofte som den sidste station inden døden. Hvordan får vi vendt dette syn på plejehjemmet? Plejehjemmet skal være mere end et plejehjem. Plejehjemmet skal danne ramme for offentlige aktiviteter, hvor byens borgere kan benytte de aktivitetsrum, som plejehjemmet har til rådighed. Der kunne blandt andet afholdes fastelavn, klippe-klistre-dag og andre fælles aktiviteter. På den måde kan de ældre være med til at arrangere begivenheder. En måde, hvorved der skabes opmærksomhed omkring disse arrangementer, er ved at plejehjemmet sender en invitation ud til de mennesker, som bor i nærområdet. Plejehjemmet er derfor ikke et sted, hvor livet går i stå, men derimod et sted, hvor de ældre kan samles og nyde tilværelsen.